Ja, allerførst vil jeg spørge dig, hvorfor blev du brygger? Jamen altså, det var jo tilfældigheder i virkeligheden, altså, fordi jeg har altid interesseret mig for ølbrygning, altså for 17 år siden. I 2000 var jeg på den første ølfestival for ølentusiasterne inde i reprisen på Østerbro, og der begyndte jeg at smage alt det her fantastiske øl, der var dengang. Og det fik jeg jo smag for, også i overført betydning i forhold til at brygge. Så jeg begyndte at købe lidt udstyr og gav mig i kast med det derhjemme og lavede en masse forfærdelige øl til at starte med. Men stille og roligt så fandt jeg ud af, hvordan man sådan beherskede det der håndværk. Og faktisk så var det sådan, at jeg bryggede med en del gamle studiekammerater. Og efterhånden som vi bryggede, så blev jeg ham den mere og mere seriøse, hvor de andre egentlig bare sådan hyggede sig lidt og drak øl. Så blev jeg ham der sådan blive irriteret, når de andre ikke gjorde, hvad jeg sagde. Jeg sådan, kom på nu og sådan noget, ikke? Så stille og roligt, så begyndte jeg sådan at lære at brygge. Og må jeg lige sige, hjemme, ja. Det var jo her på Frederiksberg. Det er her på Frederiksberg, ja. I andelsboligforeningen. Ja. Bassinen, hvor jeg stadig bor. Ja. Og det var sådan, at i starten, der slæbte jeg jo små poser med malt op ad trappen. Og det var fint. Men det udviklede sig, og jeg har heldigvis en meget tålmodig kone, fordi med tiden så blev det jo store sække, som jeg slæbte op på 4. sal. Og flasker, og folk havde det sådan, når de sådan kiggede på mig, så altså, hvorfor slæver du tomme flasker op ad trappen? Folk plejer til at slæve tomme flasker ned, ikke? Så efterhånden så invaderede jeg vores lejlighed med matsække og køleskabe og hvad har vi. Så det, ja. Så det var egentlig sådan, det udstartede, kan man sige. Og så jeg har jo rykket i 17 år, ikke, kan man sige. Ja. Og så traf du så Lasse, som du er kompagnon med her på restauranten, ja. Hittes, her ja. Ved Frederiksberg Rådhus. Ja, jeg var så heldig at rende ind i Lasse i 2014, og der havde jeg allerede fået ideen til at lave et Frederiksberg Bryghus, fordi vi havde ikke noget Frederiksberg Bryghus på det tidspunkt. Og så rendte jeg i Lasse, og Lasse han er rigtig god til mange ting. Han er for det første er han rigtig god til at lave øl, også opskrifter osv. Han har nogle rigtig gode idéer til forskellige øltyper, som vi laver. Og så kan han det der med mad. Han er god til at sætte ord på smag. Og det er jeg i virkeligheden sindssygt dårlig til. Altså, og det der med, når vi udholder ølsmagninger og sådan noget, når folk de begynder at blive sådan lidt specifikke. Altså, en lille anekdote til det faktisk var en gang, jeg udholde en ølsmagning for nogle meget entusiastiske ølmennesker. Jeg er ikke nærmere ind på, hvad det er. Hvor at de på et tidspunkt de sidder med deres små blokke og skriver ned, og sådan noget, pludselig er der en, der rækker hånden op. Der har vi været der i lang tid. Så siger vedkommende, jeg fornemmer en duft af timian og sådan forskellige ting. Hvor jeg sådan er tændsret på det tidspunkt, gider bare ikke høre mere om det der. Nej. Så tager jeg glasset op til næsen, dufter til det og siger, jeg synes bare, det dufter øl. Det var det, ikke? Det faldt ikke i god jord hos de der mennesker, kan man sige. Altså, så der tager Lasse sig over, og han er rigtig god til at supplere. Så du er ikke god til at sætte øllen sammen med maden? Nej. Jeg synes, alle øl passer perfekt til mad. Så det er Lasses Ja, han er god til at forklare, hvordan de forskellige smagskomponenter har indflydelse på maden og omvendt osv. Det er han god til. Så. Jamen, med den der historie, du lige har fortalt, så er det jo ikke svært at finde ud af, at det kom til at hedde Frederiksberg Bryghus, fordi du er Frederiksberg-borger. Ja. Og fordi restauranten, hvor du er medejer, ligger... Ej, jeg er ikke medejer. Du er ikke medejer. Nej. Men du brygger her. Jeg brygger her. Ja, her i restaurant Billis på, ja. I selve rådhushallen. Ja. Altså det gamle rådhushal. Ja. Jeg skal lige spørge... Hvor mange forskellige slags ølsorter laver I? Eller hvor mange forskellige slags øl laver I? Ja, altså jeg tror på nuværende tidspunkt, der har vi, jeg tror vi har 17 øl tilmeldt Dansk Retursystem. Det er sådan dem, der er officielle, ikke? Pantmærker osv. Og, og vi laver selvfølgelig ikke alle sammen hele tiden. Det har vi simpelthen ikke kapacitet til, eller plads til, lagerplads for den sags skyld. Altså, men vi har, nu har vi lige lavet en plan. Vi har 6 faste øl i sortimentet. Det får vi i hvert fald næste år. Og det er rådhusøl. Det er Betøbryg til Betonalsentalet. Farmhouse Ale. Hvad for noget? Farmhouse Ale hedder den. Hvedeøl. IPA. Og Slotsbryg. Det er de 6, vi har sådan kommet til at have fast. Så derudover så har vi, nu er det jo juletid, nu har vi jo så juleøl, og det stopper og jo lige lidt. Og den er god. Den er god, tak for det. Det stopper jo lige om lidt, og så skal vi i gang med at lave forårsøl til 1. marts. Så det går vi i krig med her i januar. Så vi har sådan nogle sæsonøl. Så har vi også en type, der hedder Old Ale,
som vi havde med til Copenhagen Beer and Whiskey Festival i september, som vi ligesom testede på folk og for at lige høre, hvad de synes om den. Og den var der sådan meget stor begejstring for og så videre, så den laver vi også i januar. Så det er sådan lidt det. Men der kommer selvfølgelig en eller to serier om året i virkeligheden. Så der kommer flere til. Det er ikke ja, et sortiment, der skal... Det stopper ikke her. Nej. Så, ja. Men du har så også lige fortalt mig, at i går, den 12. december 2017, ja. Der fik I, var det 5 stjerner ud af 6? Ja, 6 ud af 7. 6 stjerner ud af 7? Ja. Var det juleølen, eller? Det var juleølen, ja. Ja. Det er vi meget stolte af, og det er en gut, der har en blog, der hedder Birkors, som har smagt vores juleøl og synes, at det var bare super lækkert. Så det er jo rigtig dejligt at få bekræftet det, man selv synes, fordi vi laver jo først og fremmest øl, som vi selv kan lide. Ja. Og så er det bare dejligt, at der må synes det samme, kan man sige. Altså nu går jeg jo stærkt ud fra, at smagen er det, der kommer i første række. Ja. Men hvad så? Er det farven bagefter, eller er det procent? Altså procenter går jeg egentlig ikke så meget op i. Går man efter det overhovedet? Nej, altså det, vi lavede faktisk for 2 år siden, der lavede vi den jule, som vi har lavet i år også, den lavede vi på, jeg tror den endte på 8%. Og der var folk, der spurgte sådan, hvorfor er den på 8%? Det er fordi, det er en jule, det er sådan, man skal drikke til julefrokost, så man bliver, altså vi havde ikke noget særligt godt argument for, hvorfor den skulle være 8%. Tværtimod, så sænkede vi den igen til 6, fordi når den er oppe på 8%, så kan den godt få sådan en alkoholsødme, som er sådan lidt... kvalm. Den bryder mig ikke så meget om. Så vi sænkede den igen. Så det er klart, at altså først og fremmest, så altså farven, man kan sige, det hænger meget sammen med typen af øl. Altså, men igen, så er vi jo også sådan eksponeret for, hvad for nogle øltyper, vi forventer ser ud på en bestemt måde. Altså, hvis jeg nu serverede en fuldstændig lys juleøl til dig, så ville du også tænke, det der er ikke en juleøl, inden du overhovedet har smagt den. Ikke? Mm-hmm. Så det handler meget om det, ja, hvad folk synet, forventer også. Ikke? Det visuelle. Men så er der ikke nogen tvivl om, at når vi nærmer os de mørkere tider, så er det de mere hårdristede malttyper, som vi putter i, som giver de her kaffe- og chokoladenoter og forskellige ting. Så det giver selvfølgelig farve, når malten er hårdristet, men det giver altså også nogle smagsnoter, som vi synes passer godt til en eller anden given årstid. Hvor får I humlen fra? Altså humlen, vi har jo vores faste leverandør af malt og humle, Tony, hos Brewvolution og omkring Silkeborg. Som vi er jævnlig i dialog med. Og der får vi simpelthen vores... han er grossist. Men det firma, han henter vores malt fra, hedder Castle Malting, ligger i Belgien. Og vores humle får vi primært fra Tyskland. Fordi vi rigtig godt kan lide tysk humle. Så det varierer selvfølgelig alt afhængig af, hvad for det vi laver.